huset. Vi laver en fodboldvideo. Nu spiller vi kun til live, så spiller vi, fordi at jeg er bedt. Festtøj. Men hvad er festtøj? Spiller mod Brøndby igen, som vi Og jeg ved, at det var det ikke rigtigt, Ebbe? Altså, videoen spiller. Den var for lang. Det er mærkeligt, mand. Det er rigtig mærkeligt. Hvad hun skal have på. Og så tænker jeg, skal jeg så også have noget live på? Og så kommer jeg søren til at skyde på mig. Brøndby. Jytte har lige været i Karlsens mor. Jeg hader, når de gør det. Minas kjoler. Ja. Og har fået købt til brylluppet. Men så kan hun også bruge til noget andet. En kjole og så en cardigan. Altså rigtig, rigtig pænt. Ja. Det skal altså virkelig flot. Det er lidt tusse, de kan mærke op med. Og det den blå, det er. Yes. Jeg har set. Er den ikke nede i kurven, Karsten? Den brune kurv her ved kisten. Der ligger et eller andet blok. Karsten. Du ved godt, jeg er den første forsvar, der jeg har, okay? Er den ikke, må den ikke, der ligger der i kurven? Sådan kan jeg igen. Mikkel, helt ærligt. Behøver den opladet mere? Den her? Ja, hvad gør det? Det gør den. Kom nu, spil. Okay. Og hvad skal der nu? Det er lige meget. Spiller du? Den ikke ligger der. Lad mig lige se, om jeg kan skrue op, okay? Det kunne Det er det eneste sted, jeg sådan Den er ikke længere der. Og den kan ikke ligge nede i skuffen her. Jeppe, prøv Nummer lige at ryste nummer stolen lidt, 21, han er midt Den, bag. der måske ligger nede i her. Under sofabordet. Nej, ikke igen. Og jeg synes nok. Det var godt, og jeg vidste, hvor det var. Spil. Godt, Charlotte. Klap på skulderen. Jeg ved, du kan lade det. De fører rigtig 2-0. Så går han og Fører 2-0 op. Ja. Også der. En aften også, hvor De er vi så står over skole. med, hvor der skulle sidde kontakt og alt det der. Nej, ikke mere. Okay, så Det sagde Jytte også. Ja. spil. Jeg har ikke ellers set nogle flere gange, altså for eksempel i stuen. Der Spil. kan vi kun sidde et sted, hvis de der skal oplade samtidig med at bruge dem. Ikke? Ja. Er I lige kommet hjem på ferie næsten? Jeg kom hjem i onsdags. Nej. Men det var der med masser af sådan noget, der går sådan ned på knæet. Det kan man. Ja, der kom der lige noget til mig. Det er altså, det er det, jeg glæder mig til også at være rundt over med at få du spiller. Det er dig. Altså, Du spiller med. og jeg kan overskue, hvad der er, ikke? Kan han? Det er midtbaneren, han væver alt. Det bliver simpelthen så dejligt. Men det ender nok med, at jeg skal ud og købe nogle ekstra bøjler eller et eller andet, kunne jeg forestille mig. Hvad for nogle bøjler? Til mit tøj. For lige nu, der hænger meget af det på, altså jeg har flere kjoler, ikke? Altså 3 kjoler, der kan hænge på en, ikke? Nej. Ja. Vi får alle de store. Vi har også mange gøjler, også fordi vi så har alle vores arbejdsskjorter og alt det her også. Ikke? Ja. Så jeg ved ikke, hvor mange gøjler vi har. Ja. Vi har mange i hvert fald. Yes, man. Nok til at sidde. Kaffemaskinen.
Spil. Fordi Brian, hvad laver du? Det skulle bare ikke stå. Nej, ikke igen. Ja, det bliver jo for gået til loft, ikke? Nu vil godt, de altid dribler Der tilbage. kan heller ikke stå. Ja. Så skulle det være ligesom det ene skulle Ja, være åbent, og men så ser det lige forkert lidt. ud. Så Altså, skriver jeg til dig. så det er ender med, at der bliver sat ligesom nogle Du skal hylder på op. dommeren. Altså, jeg ved ikke, at der bliver sat 2 hylder op, hvor den så kan stå på ved væggen der. Bag ved kogeøen der. Ja. Ellers der er også meget smart nogen, hvor de så har ligesom fundet det ind bag nogle skabe. Altså hvis man kunne sige over på den lange væg. Ja. Spiller du ikke? Jamen, du ser det ikke spil. Det skal det Ved jeg det? Ja. Hvor man ligesom, når man så har et skab også med mikroovnen, ikke? Spil. Hvor man også gør, Men det vil han ikke gøre det med damp og de her Spil. ting der. Nej. Ja, det er jo ved at huske det hele og tænke på det hele. Ja. Ja. Du sagde ikke før, du skytte. Okay, her. Styr på. Her. Vent. Jeg vil lige se, om jeg kan komme ind. Kom nu. For det er til os lidt sjovt at få pakket nogle af de her kasser ud, vi har opbevaret. Hvad er det nu? Jeg sagde det. Ja. Eller vi slutter. Ja.